Så hvis jeg nu lige kører rundt i den her, og tager et helt tilfældigt, kigger væk, det gjorde jeg også sidste gang. Det blev så den her, jeg fik i hånden. Det er Kirsten Madsen. Det er simpelthen Kirsten Madsen, der er den heldige vinder. Hej Kirsten, det er Peter Blom, der ringer til dig fra Pegasus Elscooter. Du var jo så heldig at blive udtrukket i den her konkurrence, vi lige har kørt på Facebook. Ja, det så jeg. Hvornår kan vi komme og levere den til dig? Ja, hvornår har I lyst? Det kunne godt blive sidst på ugen, eller først i næste uge. Jamen, det er helt i orden. Ja. Jamen, skal vi ikke aftale det, Kirsten? Jo, det kan vi godt. Og stort tillykke med gevinsten. Jeg siger tak for det. Ja, kan du have en god dag. I lige måde, tak. Hej hej. Så fik vi fat i Kirsten på telefonen, og hun var rigtig glad for, at hun var vinderen af sin nye lejescooter, hvor hun jo sparede 4.000 kroner og 875 i førstegangsleje. Vi var hos Kirsten oppe i Melby, som har vundet vores Facebook-konkurrence. Og hun har valgt en sneppe som den her, som hun har været ude og prøvekøre. Hvis du også vil vinde en lejeaftale på en elscooter uden førstegangsydelse på 5.000 kroner, så deltag i vores Facebook-konkurrence, som vi holder jævnligt. Vi håber, Kirsten bliver glad for hendes elscooter. Hun har vundet med en lejeaftale, som inkluderer service og batteriskift, dækskift og hvad der nu ellers kunne komme hen ad vejen.